Lef Podcast præsenterer Våge Hals med Katrine Hansen som i Daily Boudoir og Daniel Skomorowski som Claude Voyage. Første sæson. Museet. Endelig lykkedes det Claude og Italy at komme over på den anden side af havet og ud til den ø, hvor huset på stranden ligger. De drager straks mod regnskoven for at følge stien til stranden på den anden side. Men her løber de ind i en fælde sat af Peter von Hess, der også skyder dem begge med terpentin lige i hovedet, så de sendes tilbage til museet. Italy er tæt på at give op, men nu har de atter passeret havet og er på vej mod urskoven. Episode 4. Endelig kommer I frem til skoven, som viser sig at være en regnskov. Der er fuld af liv, svulstig og frodig, og I kan høre, hvordan regnen falder ned på de utallige træers blade. Ikke langt fra jer finder I en sti, der fører ind i skoven. Ind i skoven er det som at gå i regnvejr, men regnen er farvet. Når dråberne rammer jer, splatter de ud i forskellige farver, så I kommer til at ligne glættede farvedyr. Og selvom I følger stien, rager mange træer og buske deres grene ud over den, så I må være behændige for at komme uskadet frem. Snille elve. I følger stien et par kilometer og efterhånden helt farvet ind i regnbuens farver, men denne gang holder I nøje øje med, hvor I går og træder. Det var ikke længe før I genkender omgivelserne. Det var her, et eller andet sted, I gik i fælde. Det er nu, I skal passe på. Gå lige på knæ. Ja. Jeg holder lige øje med, om der er nogen her. Når jeg laver det her tegn til dig med sådan en hånd, ja, så skal du stå stille og ikke bevæge dig. Okay. Men du har også et våben, jo. Jeg er et våben. Ja, du har der jo. Nå, jeg har et våben, ja. Ja. Ja, det er også rigtigt. For sikkerheds skyld. Ja. Vær parat til at bruge det også. Jeg holder øje. Ja, ja. Hvis du ser noget, så husk at give besked også. Ja. I kniber øjnene sammen og spejder ud i regnskoven. Sansetøj. Ja. 20 meter længere fremme får du øje på finden. Den er igen sat klar til, at nogen kan gå i den. Mm. Kan jeg erindre, hvilken retning skuddet kom fra? Med din erfaring fra troldekrigen vurderer du hurtigt, hvorfra skuddet kom. Mm. Er der mulighed for, at man kan rende ind i junglen? Ude for stien er regnskoven endnu mere tæt og våd, så det kræver lidt ekstra snille at bevæge sig rundt derude. Ja, jeg prøver at tage den igennem junglen. Er du med? Ja, jeg er lige bagved dig. Lige bagved dig. Regnen synes kraftigere under urskovens trækroner, og stammerne snor sig som slanger op og ned og ind mellem hinanden. I må klatre over eller krybe under for at komme igennem. Snille ud. Mm-hmm. I kæmper jer gennem regnskoven, og mens de fleste dyr kryber i skjul for regnen, fester insekterne ormene i den våde muld under jeres fødder. Claude, efter en lille kilometer hører du pludselig skridt og raslende buske nogle meter bag jer. Når I stopper op, stopper lyden også. Når I fortsætter, begynder lyden igen. Er nogen bag os? Ja. Nogen bag os? Ja. Men hvad gør en god vagt i det? At råber vi til dem? Det vil nok ikke hjælpe. Nej, men altså, hvem end det er, så ved den person, at vi er her. Ja, fordi I standser, når vi standser. Åh, oh, for... Og går, når vi går. Ja, vi er opdaget. Vi vil ikke noget ondt, råber jeg. Dit råb runger gennem regnen og slår ekko mod skovens træer. Et øjeblik af regnens silen alt, I kan høre, da en stemme ikke så langt derfra kalder tilbage. Hvem er I? Hvad laver I her? Vi er blevet sendt ind for at finde et fyrtøj. Nej, fyrtøj. Fyrtøj. Ja, er det noget, du kender til? Har den djævel sendt jer herind for at hente fyrtøjet? Det, jeg tror, vi taler om den samme person. I samme sekund lyder skuddene, der rekrucherer mod stammerne og i kæsten. Snille fedt. Ja. Skuddene flyver hen over hovederne på jer, henne fra den mørke busk med de store, saftige blade. Jeg skyder tilbage. Du trækker pistolen, tager sigte mod de saftige blade, hvor du kan ane en skygge og affyrer et skud. Sansefjord. Ja. Skuddet rammer, og han banner i smerte, mens han affyrer en salværkugle tilbage. Snille tog. Behændigt bevæger jeg fra skjul til skjul, og undgår kuglerne, mens jeg bevæger jeg frem efter mod det sted, hvor kuglerne affyrer sig. Da I kommer tæt på, rejser skikkelsen sig pludselig op og flygter i høj fart zigzag mellem træerne, så han bliver svær at ramme, hvis I forsøger. Det kan jeg tro. Sanse 21. Dit skud rammer ham i benet. Han skriger højt og kaster sig såret om bag et træ, hvor han bliver liggende. Vi må da kunne tale om det, eller altså, bare blive liggende, så vi kommer over. I kommer aldrig til at bruge det fyrtøj. Det bliver over mit liv. Det kan vi sagtens arrangere. Er du en figur i det her billede, eller altså, hvem er du? Jeg hedder Peter. Von Hess. I kender mig. Vi har hørt om dig. Er det den lurendrejer Judanus, der har fortalt om mig? Ja, du skulle være lidt af en maler. Dårlig maler. Klart.
Hvad ved du om kunst og din udtjente nattevagt? Ikke en dårlig. Altså, der er bare ikke nogen, der har forstået din kunst. Hvilken skæbne er jeg ikke blevet tildelt? Selv her i regnskoven kommer der tilfældige inkompetente mennesker for at nedgøre mine evner som kunstner. Sådan har det altid været. Alle de største er blevet misforstået, Peter. Ingen har nogensinde forstået mig. Jeg er her, fordi jeg hjalp Bertha. Hun bad mig selv om at gå herind. Var det... Ja, det var ham. Judanus. En dag fortalte Bertha mig om Judanus. Hun fortalte, hvordan han havde forført hende med fyrtøjets dæmoniske kræfter og havde tvunget sig til hende. Hun planlagde at stjæle fyrtøjet og gøre sig fri af ham, og jeg skulle hjælpe hende. Hun havde lagt en dristig plan, og den lykkedes langt hen ad vejen. Og nu kan jeg forstå, at han har sendt jer herind efter fyrtøjet. Ja, han er en værre en. Men hvorfor adlyder I ham så? Vi skal fortælle dig en hemmelighed. Men du må love ikke at skyde os. Hvad har I dog lavet af aftaler med en dæmon? Ja jo, at vi skulle hente hans fyrtøj. For penge. Vi prøver bare at komme ud af en dårlig aftale med ham. Nu er fyrtøjet i sikkerhed. Og det må aldrig forlade huset igen. Er det okay, vi kommer den lidt hen til dig? Karisma 14. Ok. Kom bare. Men uden våben. Ingen våben, Klot. Ingen våben. Jeg bliver her. Okay, det er bare mig, der kommer over. Da du træder om bag træet, ser du en ung mand i slutningen af 20'erne med blødende ben. Men trods sin unge alder, ser han hervet ud af mange års ensomhed i regnskoven. Hvad er det for noget tøj, du har på? Er du soldat? Eller vagt? Ja. Hvad har han lovet jer for at hente fyrtøjet? Jeg prøver at flankere. Mens Idali og Peter von Hess samtaler, sniger du dig rundt om den, for at kunne komme ind fra den anden side. Ja, vi er museumsvagter. Vi er nattevagter på det museum, hvor... et hus ved vandet. Men hvad har han lovet jer for at hente det fyrtøj? Han kom bare på besøg. Det er vores første nattevagt. Det væltede ind med folk, der ville ind i det her billede. Og lige pludselig så er vi havnet midt i en eller anden vanvittig aftale om, at vi skal have fat i noget magisk fyrtøj, som bare ikke må forlade det her billede. Og dig, der skyder os uden overhovedet at spørge eller have nogen interesse for, hvem vi er. Og altså, jeg synes faktisk, du skylder os lidt en undskyldning. Skylder jeg jer en undskyldning? Ja, det synes jeg ærligt talt, du gør. Mig, som har været indspærret i denne redsomme verden i alle de år. Er det nu mig, der skal sige undskyld over for nyankomne amatører, der arbejder for en dæmon? I har jo intet at gøre herinde. Det har du da heller ikke. Jeg har alt at gøre herinde. Det var mig, der hjalp Bertha med den forbandede dæmon. Det var mig, der brændte fyrtøjet herind i første omgang. Men hun fortalte mig ikke om vejen. Igen og igen faldt jeg ud af maleriet i mit forsøg på at nå huset. Og nu er jeg fanget. Du har bare lavet det forkert. Vi har da røget ud masser af gange. Indtil I har fejlet alle gange. Alle gange? Man må fejle 6 gange. 1 gang for hvert billede. Efter den 6. fejl bliver du hængende herinde. Og kan aldrig komme ud igen. Det er rigtig glad for, at du fortæller mig. Fordi jeg er typen, der afprøver alle veje. I har kun 6 forsøg. Okay, godt. Og lad det fyrtøj være i fred. Ja. Du var snedig nok. Vær så der. Fortalte Judanus jer ikke det? Nej. Kan jeg gøre noget for dig nu? Altså, du har tydeligvis ondt. Det er kun et malersår. Det skal nok gå over. Men måske kan vi hjælpe hinanden. Hør her. Hvis jeg hjælper jer, så kan I måske finde en måde at få mig ud af maleriet på. Altså, når I er kommet ud igen, mener jeg. Ja? I skal bare love mig at lade det fyrtøj være i fred. Okay. Altså... I kan dele pengene, som I vil. Det vil da være udmærket. Jeg kan alligevel ikke komme ud, som det er her. Det synes jeg lyder som en god løsning. Hvor ham den anden? Han er der tilbage. Jeg er lige her. Han vender sig forskrækket om, da du pludselig dukker op bag ham og taler i hans ører. Han stiger på pistolløbet, du har rettet mod ham. Og du behøver ikke at stå der og true med en pistol. Altså... Er I forbrydere? Nej, de betaler ikke nok. Du ser da i hvert fald erfaren ud. Har du været røver længe? Jeg har været i krigen. Hvilken krig? Jeg har været herinde i 6 år. Jeg kender intet til verden udenfor længere. Claude, har du et eller andet bandageagtigt? Eller, altså, har du noget, vi kan... Jeg har en stimnogen. Ja. Værsgo, tag den her. Peter von Hess ser overrasket på dig. Okay. Det var ikke så røveragtigt at give mig den farmika. Mange tak. Jeg rækker hånden frem for at hjælpe ham op. Så nu har vi en aftale. Vi hjælpes ad. Han ser på jer, en efter en. Så trækker han på skuldrene. Jeg har vel egentlig ikke andet valg end at stole på jer. Vi har en aftale. Skal jeg så vise jer frem til huset på stranden? Ja. Den rigtige vej, tak. Lad os se huset på stranden. Jeg kender regnskoven udenad. Bare følg tæt efter mig. Okay. Godt. Hvor lang tid har du været herinde? I 6 år. 6 år? Det er jo et spørgsmål. Hvad var datoen, når du var her?
Det var den tredje midsne, 1214. En dato, jeg aldrig glemmer. Er det rigtigt, at du var Bertas ven? Jeg ved godt, jeg kun var en ud af hendes mange elskere. Men det var mig, hun gik til, da hun ville gøre Myrdanus. Jeg elskede hende. Hun forstod min kunst. Det gjorde ingen anden. De hånede mig bare ren jalousi, sagde hun ofte. Jalousi mellem kunstnere, det kan være noget af det grimmeste. Ja, og vi havde haft hinanden i dag, hvis det ikke havde været for den djævel til Judanus. Okay. Jeg så, hvordan Judanus udnyttede Bertha. Hvordan han stjal hendes hjerte og legede med det. Ja. Så da Bertha kom til mig for at få hjælp til at komme ud af dæmonens klør, var jeg offervillig. Jeg gemte mig i hendes soveværelse og fiskede fyrtøjet ud af dæmonens lommer, mens de lå og havde sex. Bagefter gav jeg det til Bertha, og hun brugte det til et eller andet. Men så fik jeg det tilbage igen med den opgave at gå ind i maleriet og give fyrtøjet til havjæren, der så ville bringe det til huset på stranden. Hun ville senere komme og hente mig ud igen. Men da jeg mødte havjæren, fik jeg det indtryk, at jeg ikke kunne stole på ham. Så jeg besluttede selv at bringe fyrtøjet til huset på stranden. Okay, uden hun vidste. Jeg kunne jo ikke fortælle hende det. Ja, det er klart. Hvorfor snakke sammen? Hun var der jo ikke. I min iver for selv at aflevere fyrtøjet i huset på stranden, halsede jeg rundt og faldt konstant ud af maleriet. Igen og igen. Indtil min sjette fejltagelse. Så hang jeg fast. Det var godt nok også uheldigt. Jeg tænker, man kunne lave så mange fejl alligevel. Jeg så hende aldrig igen. Hun kom aldrig tilbage ind i maleriet. De første, jeg ser fra den virkelige verden, er jer to. Men er der noget, vi skal vide? Er der noget, vi burde spørge ham Peter om? Har du været hele vejen ind i Skattekar? I huset? Da jeg indså, at jeg ikke kunne forlade maleriet igen, gjorde jeg, som Bertha havde sagt, og overdrog fyrtøjet til havjæren. Jeg fulgte med ham over havet, men da vi var kommet igennem bølgen, var han borte. Det samme var fyrtøjet. Så nej, jeg har aldrig været indenfor i huset. Men jeg har stået udenfor og kigget ind gennem vinduerne. Jeg har set fyrtøjet derinde, og Bertha fortalte mig, at der skulle være et rum fuld af mønter med mange 100.000 vejmark. Hvad med fyrtøjet? Hvad kan det? Fyrtøjet. Ja, hvorfor er det her? Jeg ved ikke nøjagtigt, hvad det er. Men det var det redskab, Judanus manipulerede med Bertas følelser. Har du ikke prøvet det? Nej, jeg skal ikke røre det fyrtøj med en lille tang. Du kan aldrig vide, hvordan det vil påvirke dig. Lad det fyrtøj være i fred. Okay. Man kan ikke bare sådan komme ind i huset på stranden. Det er bevogtet af en frygtelig magt. Obersten. Obersten? Hvilken oberst? Er obersten en ven? Obersten er streng. Han er streng. Han er overvågen og tillader ingen at nærme sig huset. Kan han charmeres? Tag ikke fejl af ham. Han er professionel. Men du løber dig charmere ham for at komme ind til pengene eller hvad? Jeg har flere gange forsøgt at komme ind i huset på stranden. Men den lektie har jeg lært. Obersten ser alt. Han hører alt. Og slår hårdt ned, hvor han møder indtrængere. Ja. Men det har lykkes mig et par gange at komme tæt nok på til at kunne kigge gennem vinduerne. Det er alt. Jeg synes altså, vi skal gøre en indsats for os at finde det der fyrtøj. Finde det, men ikke tage det med? Nej. Bare finde det. Se, hvad det kan. Ja. Det kan jo være, man kan bruge det. Hvad? Nej. Hør I ikke efter. I må hverken tage eller bruge det fyrtøj. Det er årsagen til alt det her. Det vil aldrig bringe noget godt med sig. Ej. Vi visker med hinanden, mens I følger Peter von Hessfods spor gennem skoven. Jeg synes, vi skal finde ud af, hvor det er. Hvad vil du med det fyrtøj? Bare se, hvad det kan. Det er meget smart at have på hånden. Du har da ikke lyst til, at han dæmon render rundt med et magisk fyrtøj. Jeg vil ikke give det til ham. Jeg synes bare, vi skal finde det. Slik, jeg får mine penge, så er de glad. Okay. Hvad gør vi med den oberst der? Tag ham ud. Han er jo ikke levende, jo. Det virker, som om det er dit svar på rigtig meget, rigtig hurtigt, Claude. Sådan er krigen jo. Hvis du er i krig med nogen, så tager du dem ud. Og det er jo lige meget, om du binder dem, eller om du tager dem ud med en kugle. Okay. Så tror jeg måske, at vores billeder af virkeligheden skiller sig lidt fra hinanden. Men... Ja, du har heller ikke prøvet de ting, som jeg har prøvet. Nej. Du har ikke set døden i øjnene hver eneste dag. Det var ikke så vilde ting, der skete i parken. Det ved jeg da godt. Ja, den pakke, jeg lå i, der kom der tælleri. Du så dine venner blive sprængt i stykker lige foran dig. Og hvad gjorde du så? Du tændte din cigar, røg videre, gjorde alt for at hæve den. Det er sådan, mit liv var. Godt. Så må vi hellere gå videre. Så er vi fremme, viser Peter. Og i samme øjeblik træder I ud på den hvideste strand, så langt øjet rækker til begge sider. De blå bølger glider kælent op ad sandkysten, og kun 40-50 meter fra kysten ligger det smukkeste lille fine hus. Det er hvidt med azurblåt træværk. Haven er lille, men yndig, og omringet af et lavt, fint hvidmalestakit. Tænker på, at vi prøver at holde øje med huset. Ja. Se obersten. Ja.
og så må vi tage den derfra. Observere først, og så bagefter kan vi udføre... Jeg kan lige planen. Ja, observere først. Vær på vagt for obersten. Han er nådesløs. Hvordan? Hvor er han henne? Det kan man aldrig vide. Han er som en usynlig, sniger sig rundt og holder øje. Pludselig dukker han op fra en blind vinkel, gemt bag en stol, en sten, et bord eller skjult bag en dør. Altid er han der, nidkært klar til at pågribe dig. Han er magisk. Det vil ikke undre mig, om han er magisk. Han er i alle tilfælde farlig. Har du kun mødt ham inde i huset, Peter? Obersten er yderst professionel. Han patruljerer rundt om huset. Okay. Er der noget sådan, man kan gemme sig lidt i, eller er det bare strand? Der er strand og hvidt sand helt op til klitterne, hvor siver stikker renset svejer svagt i den blide brise. Men det ligger langt fra huset. Det gør det jo lidt mere vanskeligt. Det gør det. Altså, skal vi ikke overtale ham Peter til at gå med? Så kunne han på en eller anden måde være sådan en mæler. Hvad siger du, Peter? Mæle? Hvad tror I det her det er? En hyggetur i campingland? Obersten er en farlig vogter, der angriber en vær, som prøver at komme ind i huset på stranden. Ja. Og fanger den, ja. Vil den uden at tøve sikre sig i... Forsvinder herfra. Netop. Jeg er blevet fanget af obersten og mærket hans bid. Blev bidt? Blev bidt af... Af obersten, naturligvis. Hans bid fører dig direkte ud af maleriet. Medmindre du er fanget ligesom jeg, så lider du i smerte i mange uger, før det går over. Er obersten en hund? En frygtelig, blodtørstig gravhund. En gravhund. Oh. Hunde, jeg elsker dyr. Fantastisk. Så må den jo kunne bestikkes med et eller andet. Har vi ikke noget mad? Hvilket eller andet lækkert, den kan få? Jeg har ikke noget på mig, men en pind. Plejer hun ikke at løbe efter pind? Det er virkelig godt tænkt. Jeg har min øjeblik. Ja. Den bevogter hele huset, men i særdeleshed bevogter den fyrtøjet. Tænd den vokslyset med fyrtøjet. Eller hvad? Perfekt. Tænde vokslyset. Du har ikke prøvet at tænde vokslyset. Forstår I da ikke, det er et dæmonfyrtøj? Hvem ved, hvad der vil ske, hvis du bruger det? Vi gemte og beskyttede fyrtøjet herinde, for Jordanus aldrig kunne få fat i det igen. Modtaget. Peter, kan du ikke lige finde en pind? Ja, sådan en gravhunds størrelse. Pind. Tror I seriøst, I kan spise obersten af med en pind? Ja, vi vil prøve på det i hvert fald. Den skøen er så skinger, at det går gennem marverben og dræner dig for alt din psyke på ingen tid. Tag ikke fejl af obersten. Ja, det lyder som en gravhund. Men en gravhund fra det dybeste helvede. Og hensynsløs. Gå endelig ikke med på patrulje. Den stopper aldrig. End ikke, når du dejser om kul af udmattelse. Obersten er fuldkommen uden empati. Hvad gjorde du? Jeg løb alt, hvad rammer og tøj kunne holde. Men den indhentede mig og sprang som en rasende tiger gennem luften, før den satte tænderne i mig og bed. Og så løb du. Indtil jeg kom så langt ud i regnskoven, at obersten ikke fulgte mig længere. Her faldt jeg et sted, hvor jeg kunne pleje min sorg. Nå, for sure. Hvis jeg hjælper jer med pengene, vil I så finde en måde at få mig ud på. Jeg vil hjælpe med alt, bare I ikke rør det fyrtøj. Og når I møder obersten, der kan jeg heller ikke hjælpe. Nej, vi vil helst undgå obersten. Har I ikke hørt efter, hvad jeg siger? Obersten er ikke til at komme udenom. Hvis den lurer det mindste tegn på, I er ude efter noget inde i huset, så bider den jer. Så hvis vi ikke undgår ham, så kan vi lige så godt begynde at kalde på ham. Ja. Men vid, at obersten taler 7 flydende sprog. Hans hjerne er skarp, og han kan vikle dig ind i sine ord, så du til sidst ikke ved hverken ud eller ind. Kan han tale? Naturligvis kan han tale. Det er obersten. Ja. Og ikke nok med, han kan tale. Han kan spinde et net af begreber, så du til sidst sidder fanget som en flue i et edderkoppespind. Så er du i hans magt. Men det gør vel ikke så meget, bare jeg kan komme ind og få skatten? Når du er i oberstens magt, så adlyder du hans ordre, ikke dine egne. Det er selvfølgelig lidt et problem, hvis han siger nogle dumme ting. Gå ikke med på hans leje. Og for guds skyld, gå ikke med på patrulje. Nej, nej. Så det vi er op imod, det er en lille gravhund, som også kan sige en masse ord. Og er løsløgner. Jeg tror, vi får brug for en større pind. Det har vi også. Ja, klart. Godt. Ja, men så må vi jo skyde det dyr. Prøv pinden først. Ja, kan vi kalde på ham? Vi kan også bare snige os ind. Ryg mod ryg. Altså, laver vi sådan en armkrog. Jeg kigger lige frem, og du kigger bagud. I går ryg mod ryg op mod huset. Husk at tage den væsker frem. Ja, ja. Rent ud sagt er det ikke let at gå sådan i armkrog ryg mod ryg. Snillen. Yep. Vi kommer til at se dumme ud, men det kommer til at lykkes. Ja. Kun Peter ser, så han kan alligevel ikke komme ud herfra. Men I finder takten og tager symbiotiske skridt, mens I spejder efter obersten. Sanse 21. Præcis. Det er lige på slaget. Claude, du aner et gravhundeansigt i vinduet.
Du bemærker med det samme de små, sorte, prikkende øjne og det grå mustas, der står velplejet ud til siderne. Det ligner en distingueret veteran af en oberst. Den står på sine små forben og stiger direkte på dig. Den, den! Sødt! Fantastisk! I samme øjeblik jeres blikke mødes, hopper den ned fra vinduet og forsvinder ud af syn. Oberst! Hallo, oberst! Har du set ham? Ja, han er i vinduet. Han var lige i vinduet. Han er væk nu. Hallo, oberst! Kom hen den her. Jeg har en pind til dig. Hvordan ser han ud? Han har sådan en lille snurbart. Nå. Han ligner faktisk en oberst. Ej, hvor sødt. Nå. Ja, så længe han ikke bider, så er den sød. Det er det smukkeste vejr. De blide bølger slikker op ad sandkanten. Brisen er frisk, og solen står smukt til de hvide skyer på den blå himmel. Vi når frem til det lille smukke hus med de blå karme og de hvide vægge. De afskallede træmøbel på verandaen. Den velduftende køkkenhave med timian, krysantemum og basilikum. Sanse syv. Yes. Inden for huset hører I svage lyde af hundepoter og en raslende halskæde bag den afskallede hoveddør. Oberst, er dig? Hej, oberst. Se her. Lydene stopper i samme øjeblik, I taler højt. Vi er Bertas venner. Nogen begynder at knurre vredt bag hoveddøren. Vi er ikke kommet for at gøre noget. Vi er kommet for at se, om du har det godt. Så åbnes døren pludselig med et brag, og der står obersten i al sin vælde. De små, strenge øjne, det prægtige mustache, knap 50 cm høj, med et blik, der kan få selv den mest hærdede forbryder til at krybe sig. Jeg sætter mig ned på huk. Hvem er I? Bjeffer obersten vredt. God aften. Vi er... I kommer udefra, ligesom hende den redsomme dame, der prøvede at komme ind i huset for kort tid siden. Hva? Svært imod. Er I tyveknægte ligesom hende? For i så fald, så bider jeg jer. Vi er de nye nattevagter, der passer på Bertas billeder. Nattevagter? Ja. Der passer på malerier? Ja. Ja. Hold nu fast, oberst. Du hænger på et museum. Hvad er det for noget, frøm? Det er rigtigt. Vi er ved huset på stranden. Det kan enhver da se. Det er det, billedet hedder. Dygtig dreng. Oberst. Dygtig oberst, om jeg må bede. Og fortæl mig nu jeres ærne. Vi skal være helt ærlige, oberst. Vi er blevet sendt herind af en, du ikke kan lide. Og hvem er så det? Bjeffer obersten lidt ophidset. Judanus hedder han. Judanus! Men inden du bider hovedet af os, vi har ikke tænkt os at gøre noget. Nej. Nå, ikke. Du tror, hvis du kan løbe om hjørnet med obersten. Hvis I ikke er her for at hente Judanus fyrtøj, hvorfor er I her så overhovedet? Er det pengene, I er ude efter? Eller vil I påstå, I slet ikke er her for at stjæle noget? Jeg gør i hvert fald armerhals. Hvis I ikke er her for at hente noget, er I her så for at slå jer ned? Ligesom Peter. Vi har ikke tænkt os at bo her, hvis det du mener. Vi skal nok gå igen. Ha! Der fik jeg jer. I vil ikke blive her, så det betyder, at I er kommet for at stjæle. Obersten gør højt. Så bliver jeg nødt til at bide jer. Nej. Jamen hør nu her. Vi har ikke tænkt os at tage fyrtøjet. Det er vi fuldstændig ligeglade med. Hvis I ikke er kommet for at stjæle, så må I være kommet for at bo her. Ligesom Peter. Hvad bliver det så til? Ja, det havde vi. Det er Peter, ja, han er vores... Ja. Peter, han er en af vores gamle venner. Og vi har savnet ham. Det er faktisk Peter, der fødte os herhen. Ja, han står lige dernede. Han vandrer altid i skoven. Og passer på huset. Ja, han påstår, han er for at passe på huset. Men det er jo mig, der er husets vagter. Nå ja, selvfølgelig. Ja. Åh, du er sådan en dygtig dreng. Oberst. En dygtig oberst, om jeg må bede. Men han passer på stien til huset. Og det kan han gøre, som han vil. Men vogter i huset, det bliver han aldrig. Det kan være, du lige skal smutte ned og snakke lidt med ham. Kan du narre obersten? Tror du virkelig, du kan lokke mig bort fra min pligt? Hvis jeg ikke skal bide jer, så smutter I stille og roligt ned til Peter og vandrer med ham. Men har du set den her flotte pind? Det er en gren. Ja, smid den. Du kaster grenen. Den vivler gennem luften ud over den hvide strand, hvor den lander i en sandbølge. Du er dygtig til at kaste, menneske. Og nu kan du bede gå hen og hente den gren igen, eller jeg bider dig for at smide skrald på stranden. Og nu skal jeg videre på min runde. Går du runder? Det kender vi altid. Vi går også runder. Ja, jo vagt. Jamen, det er vi også jo. Vi er rigtig gode vagter. Ja, men vi har nok en del, vi kunne få lære af mestervagt. Hvis I virkelig er vagter, kan jeg lære jer en hel del. Det lyder som om, I vil med på patrulje. Ja, måske. Se, det kan jeg lide. Trop op. Række. Ja, tak. Ja, jeg vil. Så retter obersten ryggen, strider med halen, løfter hovedet og marcherer fremad. Marcher! Buffer den med en officers autoritet. Af og til vender den hovedet og ser, om I kan følge med. Ja. Hvis I gør noget forkert, retter den på jer. Okay. Det kræver stor disciplin at følge med. Sind 12. Men det er også fysisk udmattende. Fysik 10.
Nej. Jeg fumler den. Efter en times marchering kan din krop ikke følge med længere. Du bliver langsom, og pludselig falder du over en stol på terrassen. Au, for fanden. Ja. Det er fuldkommen urelementeret at opleve den slags sløseri i geledet. Nej, undskyld. Jeg lover, jeg gør det bedre. Jeg går bagerst nu. En chance til. Det er ikke for pattebørn, det her. Tusind tak, Obers. Jeg har virkelig lært meget allerede nu. Trop op. På række. Marcher. 1, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2. Sind 10. Jo. Fysik 6. Den fortsætter med at marchere, og I følger med minut efter minut, time efter time. Efterhånden bliver skyggerne lange, og solen ligger lavt over horisonten over vandet og lyser op med sit smukke røde lys. Det summer i jeres ben, og jeres fødder gnaver i skoen. Det synes, som om obersten vil marchere i en evighed. Det er klart. Jeg tænker på, at vi prøver at finde ud af, om den har en bestemt rute, den forholder sig til kun, der er systematik i det, eller om han skifter lidt. I har gået den samme rute igen og igen, rundt om huset, over verandaen, ud gennem urtehaven og tilbage igen til stranden. Bliver den mindre opmærksom på os? Nej. Obersten er overvågen og vakser. Med faste intervaller vender han hoved og holder øje med. Kan vi se noget ind af ruderne? Der er rig mulighed for at kigge ind gennem vinduerne til huset. Men I må være forsigtige, hvis ikke Obersten skal opdage det. Klart, det er dig, der skal gøre det, for jeg har kun én chance tilbage. Jeg skal prøve mit ypperste. Snille fem. Ja. Nej. Køkkenet er et idyllisk gammelt bondekøkken med kogeø og vandpumpe. Men der er ingen porcelæn i skabene eller bestik i skufferne. Køkkenet er aldrig blevet brugt. I soveværelset står en ret seng med et gyldent sengetæppe, men det er alt, hvad der er. Intet natbord, ingen skabe, ingen kommoder. I spisestuen står et spisebord med 6 stole, og nogen har dækket op til 6 personer med tallerkener, højstilkede glas og bestik. Midt på bordet står et sølvfad med noget, der ligner en steg. Men da du ser ordentligt efter, opdager du, at det er et bankende hjerte, hvor blodet stadig pumpes ud og driver ned på sølvfadet. Der er et hjerte, der banker på spisebordet, og der er sat op til 6 personer, og jeg har lyst til at kaste op. Det lyder vanvittigt. Du kan også se døren til det 4. rum. Det må være det, der er det aflukkede rum uden vindue. Skal vi bede om en pause, og måske komme ind i huset? Herr Oberst! 1, 2, 3, 2, 1, 2, 1, 2, 1. Obersten standser op og vender sig mod dig. Vi er lidt trætte. Vi er jo kun mennesker. Vi kan ikke blive ved med det her. Kan vi ikke lige få en lille pause? Pause? Ja. Pause? Har man hørt mage? Og I kalder jer vagter. Hvis I ikke kan gå på patrulje, så er I ikke vagter. Og er I ikke vagter, så er I tyveknægte. Og er I tyveknægte, så bider jeg jer. Nu er det op til jer. Trop op. På række. Ja. Marcher. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Så fortsætter han patruljen med endnu større engagement og iver end før. Fysik 8. Ja. Kan vi ikke lige gå ind i huset og holde øje med, om alting er der? Obersten stopper igen op og vender sig. Den stirrer på dig med sine små sorte øjne og træder helt frem til dig, så den stirrer ind i de skinneben. Mini nummer 2. Gentag. Vil vi holde vagt ind i huset? Ind i huset? Det er måske ikke så dumt at dele opgaverne imellem os, nu når vi er flere. Karisma 21. Ja, lige præcis. God idé. Så går I patrulje ind i huset, mens jeg går patrulje udenfor. Ja, selvfølgelig. Og nu ikke noget med at tro, man kan narre obersten. Ikke noget med at stjæle og rør ikke hjertet på spisebordet. Nej, vi så godt, du havde dækket. Jeg mener, ja, nej, selvfølgelig ikke. Hvem er middagen til? Obersten ser nedladende på dig. Det er ikke en middag. Det er et dæmonhjerte. Nå. Så tager den af fat og fortsætter sin patrulje med rank ryg og små strakte ben. 1, 2, 3, 2, 3, 2, 3. Jeg tror, vi skal være rigtig forsigtige med, hvad vi gør nu. Ja, ikke noget med det fyrtøj. Lad nu ligge. Ja, selvfølgelig. Ikke, men vi kan jo heller ikke tage skatten. Hvor meget fylder det? Lad os se. Måske kan vi godt. Ind under jakken, ind i bukserne, ind i underhylderne, alle steder. Okay, du har ret. Okay, tilbage. Ind i huset? Ind i huset, lad os gøre det. Prøv at gå ind i huset. Havvinden fylder husets rum med duften fra stranden. Det første rum, I træder ind i, er spisestuen. Her ser I det dækkede bord med det blødende dæmonhjerte, der pumper blod ud i forskellige farver, ud på tallerkenerne gennem lange slanger. Ved siden af sølvfadet med dæmonhjertet står et vokslys,
og der ligger fyrtøjet ved siden af. Den ligner lidt min, faktisk. Kunne man lave et lille bytte? Hvad det? En afledning. Med en hurtig håndbevægelse bytter du din lighter ud med fyrtøjet. Men der er flere forskelle på dem. Alene det, at din lighter er sølvblank, og fyrtøjet er messinggul, gør det umuligt at bytte dem om, uden det bliver opdaget. Jamen, skulle da se det. Ja, det ved jeg. Bytte om igen. Ja. Men måske skal vi også fokusere på at finde den der skat. Men det er jo det, jeg er ude efter. Hvis du nu leder efter skatten, så holder jeg øje med oberst. Okay. Du går hen til døren med det aflukkede værelse og undersøger den. Udenfor hører strandens lyde, den blide brise, og til tider oberstens stemme. Jeg elsker oberst. Der er hverken fælder eller lås på døren, Knud. Så du åbner den, og bag den fører en trappe op under loftet. Du går op ad trappen, og så standser du og stirrer forblændet ind i det oplyste loftskammer. Her står stabler på stabler af blanke, skinnende femvejmaksmønter. Stablerne står tæt. Flere af dem går fra gulv til loft, og de fylder til sammen mere end halvdelen af loftskammeret. De blinker og skinner i olielampernes skær, så det næsten blænder dine øjne. Jeg fandt det. Jeg har fundet pengene. Yes. Tag så meget, du kan. På en række mindre møntstabler foran ligger en lille notesbog. Jeg kigger ind i bogen. Der står blot en enkelt rite på bogens første side. Og nu du ser nærmere på den, ligner den nøjagtigt den, du fandt foran maleriet hjemme på museet. Okay. Det vil sige, hvis man siger den, så ryger man nok også ud igen. Håber jeg. Jeg har fundet en bog. Der er kun en side. Den samme ramse, som vi bruger for at komme ind i maleriet, står skrevet i den. Og det er det eneste, der står skrevet i den. Tag den med. Jamen, den vil fylde. Tag den med. Put penge ind i mellemtiden. Hvor mange penge er der? Hvordan kan vi transportere dem ud? Der er flere penge, end I overhovedet kan bære. Ja, det er det. Men det egentlig vanskelige er, at de ligger i fem vejmarksmønter. Hvis I virkelig anstrenger jer, kan I måske bære afsted mellem 1.000 og 2.000 vejmark. Hvis I vil have det hele med, så må det hentes i flere omgange. Ja, det er det. Det er just præcis det. Jeg begynder at fylde så mange penge, jeg kan. Ind i lommerne, ind i underbukserne, ind i... Mens Claude fylder sig med mønter i skattekammeret, rækker du i dali ud efter fyrtøjet og smutter det hurtigt i lommen. Mm. I samme øjeblik kommer Claude tilbage i spisestuen. Jeg har taget 2.000. Så går jeg op og fylder, hvad jeg kan. Ja. Så kan du holde vagt. Så jeg smutter op. Du kommer op i det forunderlige skattekammer, hvor mønterne blinker dig venligt i møde, og du fylder alt, hvad der kan fyldes. Mens I dali i skattekammeret, holder du nøje øje med spisestuen, døren, og så lytter du efter oberstens stemme. Sanse 17. Ja. Alt virker roligt. Men der er det, du bemærker, at fyrtøjet er borte. Det ligger ikke længere på bordet ved siden af vokslyset. Idali? Ja? Er du oberst? Jeg er færdig nu. Jeg kommer ned nu. Den lighter, der lå på bordet. Du går ikke lige så godt igennem lige nu. Jeg kan ikke lige høre, hvad du siger. Jeg kommer lige ned. Hun kommer ned. Snart efter vender Idali tilbage til spisestuen med 400 klingende mønter skyld på sin krop. Jeg ser helt uskyldt ud. Er der noget, der mangler på dette bord? Var der ikke en lighter på et tidspunkt? Jo. Det var da mærkeligt. Hold nu op. Det kan ikke være obersten, der taget den, vel? Nej, jeg har stået og holdt vagt. Det er da underligt. Er du sikker på, at du ikke tog den der, da du byttede rundt? Det eneste, jeg har, det er den her. Kan du se den? Så ved jeg ikke, hvad der er sket. Hvad står I to og laver? Lyder obersens stemme pludselig bag. Vi er på vej ud for at fortsætte runden. Kan vi sige det der? Ja. Lad mig lige holde din hånd. Ja, jeg tager fat i Claudes hænder. Obersen knurrer og træder lidt tilbage som tukkende til. I en fart griber I hinandens hænder og fremsiger riten. Okkultisme 4. Ja. I siger ordene rigtigt, men der sker ikke noget. Nå. I er afsløret, knurrer obersten. I prøver at flygte, og når man prøver at flygte, så er I tyveknægte. I tog fejl af den rite. I ved jo ikke, hvad det er. Jo, den skal bruges for at komme ind. Ja, til at komme ind. Men I sagde den, fordi I troede, den ville føre jer ud. Ikke sandt? Ja. Du indrømmer det. Så bliver jeg nødt til at bide jer. Og hvis I tæller efter, vil I hurtigt finde ud af, at mit bid bliver jeres sjette fejl. Og så bliver I herinde og deler skæbne med Peter. Men vi vil virkelig gerne hjem nu, fordi vi er så trætte. Det skulle jeg tænke på, inden I begyndte at stjæle. Så synes jeg, vi ikke kan komme hjem nu. Fortalte Peter ikke, at mit bid ville blive jeres sidste fejl? Nej. I kunne jo også selv have talt efter. Straffen står klar. Spørgsmålet er, om I vil overgive jer frivilligt, eller om jeg skal ydmyge jer i en kamp først. Godt, jeg tror lige, vi skal ud og finde Peter og have et alvorsord med ham så.
Nej, jeg tror, at vi skal tænde det lys. Jamen, vi skal sgu da væk herfra, inden vi kan gøre det. Tag lyset, og så går vi. Nej, bare tænd det, når jeg siger tre. Okay. 1, 2, 3. Jeg prøver at tænde et lys. I en fart trækker du fyrtøjet op af lommen og tænder. I samme øjeblik lyder der en voldsom gøen fra obersten, der springer i en bue mod dig med tænderne i bid. Nej. Snille 16. Det kan du godt. Ja. Du flytter dig i en fart. Obersten flyver forbi dig, men da den når vinden, skubber den ud med bagbenen og sætter afsted i et nyt angreb mod dig, Italy. I det øjeblik ser du dit snit til at skyde mod den kloge. Det gør du. Du trækker pistol, der skyder. Sats 5. Ja. Du rammer obersten midt i den spring. Den falder til gulvet, men kommer hurtigt på benene igen. Den ser vredt op på dig, og så springer den mod din stue. Den skøne er så skinger, at det løber er koldt ned ad ryggen. Sind 15 eller mist en syg. Brug en kraft. Mister sgu en psyke. Skal du bruge noget, eller har du? Jeg tror, det går nu. Jeg har psykenom, hvis du skulle være. Okay, ja, ej, det går. Bjef, du bare videre. I et øjeblik standser obersten op. Den er tydeligvis i tvivl om, hvem er den skal angribe. Løb den anden vej, Claude. Du griber momentet Italy og beordrer Claude den anden vej rundt om bordet. Sind 11. Ja. Yes. Med et enkelt blik til hinanden forstår I planen, og I løber rundt om bordet i hver jeres retning. Fysik 16. Yes. En lille kraft, så kan jeg godt. Obersten bliver forvirret. Den tager en hurtig beslutning, og det ender med, at den løber efter... Claude. Den går lige efter struben. Fysik 14. Yes. Ja. Du kaster dig bag og undgår obersens skarpe tænder med få centimeter. I det øjeblik har du i dig lige muligheden for at gøre noget uforstyrret af obersten. Ja, altså, er det lys, eller er det hjerte, jeg går efter? Gis, hvad sker der, hvis vi gør noget med det hjerte der? Det er måske selve kraften til hele maleriet. Det er. Ej, vi går efter lyset, ikke? Jo. Ja. Jeg gør alt, hvad jeg kan for at tænde lyset. Men dine overvejelser har trukket tiden ud. Obersten er der på alle fire og springer mod din hånd med gabet klar til bid. Snille 21. Jeg er på 14. Er der noget, jeg kan give dig? Altså, jeg kan få 3 selv, så er jeg på 17. Hvad er det, du skal have? Så skal jeg bruge 4. Enten... kraft, peptablet. Jeg har 2 peptabletter. Har du det? Ja. Jeg kan give dig den ene. Den ene af dem? Ja. Så kommer jeg op på 20. Jeg kan give dig 2. Det kan man ikke, kan man det? Nej, det er rigtigt. Men har du en selv? Jo, men har jeg omrul? Snille? Jeg er heldig. Nej, det gør jeg. Det gør jeg først. Godt. Okay, 17, 20. Så hvis du kan give mig 1, så har jeg den. Her, tag den her peptablet. Tak. Claude, du kaster en peptablet gennem spisestuen, som du griber i munden, Nitali, mens du i ufattelig hast tænder vokslyset, endnu før obersten skarpe tænder sætter sig i din hånd. Vokslyset flammer op og udsender en voldsom unaturlig varme, der får omgivelserne til at smelte. Obersten falder til gulvet, forsøger at komme på benene, men piver, da bagbenene smelter bort, og det smukke mustache løber ud som voks på et lys i træ. Undskyld, oberst. Træd af. Vi laver honnør for obersten. Gulvet begynder at skulle. Obersten, spisebordet og I selv begynder langsomt at synke ned igennem. Alt flyder sammen til en flydende, mangefarvet maling i en stærk, altomsluttende virvelstrøm. Fysikken. I kæmper for at holde jer op over overfladen, men farten i virvelstrømmen tager til og gør det endnu sværere at holde sig over vand. Fysik 12. Når du det? Mm. Du mister en kraft. Jamen, jeg har ikke flere kraft. Jamen, jeg... Italy mister bevidstheden. Jeg tror ikke, jeg kan have mere, Claude. Og du ser, hvordan hun glider ned under overfladen og forsvinder ud af syn. Jeg tager en dyb indånding og svømmer ned. Fysik Tom. Så tager den sidste pepsabelt. Du prøver at dykke efter hende. Du kan intet se, men igen kommer din krigserfaring der til gode. Du navigerer dig frem, får fat i Italy og forsøger at svømme op med hende. Fysik 5. Oj. Akkurat ikke. Men virvelstrømmen er for stærk. Du kan ikke komme op og bliver i stedet trukket ned efter sammen med Italy, til du mister bevidstheden. Da I slår øjnene op igen, ligger I meget ubekvemt kludret ind i hinanden. Oven på Judæus, der ligger nøgen og ligner en, der er blevet slået ud af at få noget i hovedet. Hvor... Hvad skete der? Lyder det under jer, da Jadanus kommer til sig selv. Er det jer? Han vrider sig ud og kommer op og stå. Så holder han sig til hjertet med begge hænder. I gjorde det? Hvad gjorde vi? I bragte mit hjerte tilbage. Tak. Mange tak. Han finder sit tøj og tager det på, mens I kommer ud af hinanden og på benene. Jeg kan ikke beskrive, hvor ubehageligt det er at gå rundt uden sit hjerte. Okay. Selv tak, eller hvad? Men hvad med pengene? Jeg er bange for,
at alt, hvad I efterlod derinde, er gået tabt for evigt. Ej, prøv lige at forklare det, så vi kan forstå det. Vores penge? Vi havde dem. Vi havde pengene. Og fyrtøjet. Jeg havde fyrtøjet også. Mens I taler, føler I på jeres tøj og lommer, der stadig klirer af mønterne i stjæl. Mm. Du har stadig fyrtøjet i din lomme. Okay. Men det er ikke 100.000. Jo, klart. Men penge. Der er penge. Ja, jeg kan godt mærke. Mm. Sæt jer ned. Ja. Så vil jeg fortælle jer en historie. Tak. Det er sandt, når jeg siger, at fyrtøjet er mit. Det er et særligt fyrtøj. Det tændes med erotikkens glød og brænder af lyst. Jeg benytter det, når jeg arbejder. I ved, når jeg charmerer kvinder. Husk på, det er min natur. Men hende Bertha Kamphausen, hun var en djævel. Hun var berygtet for at udnytte unge mænd, give dem forhåbninger, og så efterlade dem, netop som de troede, de havde vundet den store kærlighed. Jeg tænkte, hun var en værdig kandidat for mig, og indledte en kontakt til hende ved et maskeball. Men hun var altid et skridt foran. Hun stjal mit fyrtøj, og med det forførte hun mig. Og før jeg vidste af det, tvang hun mig med kærlighed og længsel ind i hendes klør. Ind i hendes klør? Altså, har du været hendes tjener eller noget? Jeg blev hendes slave. En slave? Det var sådan, hun tvang mig til at lære hende at lave maling ud af dæmonhjerter, og på den måde komme ind i drømmeverdenen. Det var med fyrtøjet, hun tryllebandt mig, så hun kunne stjæle mit hjerte, og det var med de farver, hun malede huset på stranden med. Hun gemte både fyrtøj og mit hjerte derinde, så jeg aldrig kunne få fat i det igen. Ja. Jeg turde end ikke fortælle det til nogen. Det var derfor, jeg fandt på en lidt anden historie til jer og til at begynde med. Men er det derfor, hun er død og alt det der? Nej, nej. Nej. Hendes død skyldes den grusomme troldmager Øsmand Øsen. Hun døde under hans dødningeangreb på byen Kitadel i Kurien. Men det var et rent tilfælde. Nå, men i flere år forsøgte jeg at udtænke en plan om at få mit hjerte tilbage. Men det var først, da de 6 malerier blev samlet her på museet, jeg fik muligheden og startede det hele. Hvad var det, der startede? Jeg kontaktede storsponsorerne i forklædning og plantede historien om, at man kunne gå ind i maleriet og at der lå en skat derinde. Jeg forsynede både professor Lemke og storsponsor Goldschmidt med riten, men Lemke var alt for mistroisk, og Goldschmidt var for dum til at finde vejen. Det var derfor, jeg satsede på jer to. Ja, vi har vores øjeblikke. Jeg vidste, at når I først var kommet frem til huset på stranden, ville I kun kunne vende hjem ved at tænde vokslyset. Og det ville opløse hele knuden og give mit hjerte fri. Jeg kendte til den risiko, at det kunne koste mig mit fyrtøj. Men jeg vil hellere leve uden fyrtøj end uden hjerte. Ja. Måske er det heller ikke smart at gå rundt med et fyrtøj, man selv kan blive slavebundet af. Så man ville godt kunne... Altså, ikke... Altså, du skal ikke ligge noget i det, men man ville godt kunne tryllebinde dig... Uden at det har en konsekvens. Hvis jeg tager fyrtøjet med tilbage, så giv mig det. Har I det? Nej, nej. Jeg skylder jer en stor tak for at bringe mit hjerte tilbage. Jeg er fri. Det vil jeg aldrig glemme jer for. Jeg synes på en måde, du skylder lidt mere end bare tak. Penge? Penge har jeg ingen af. Hvad kan du så hjælpe med? Jeg kan skaffe kontakter. Herre og kvinder fra alle samfundslag. Det er jo det, jeg gør. Jeg er indkubus. Jamen, hvis vi har behov for noget hjælp, hvordan kan vi så kontakte? Jeg siger helst, at vi ordner vores mellemværende nu med det samme. Jeg kan ikke lige gå rundt og skylde nogen noget. Ja, det kan jeg godt forstå. Hvordan? Charmerer en ældre dame til at gifte med mig, og så falder hun om, så jeg kan få pengene. Jeg kan naturligvis let charmere en ældre dame, men så vil det jo være mig, hun vil giftes med. Jeg kan introducere dig for hende, men så må du selv være den charmerende. Fyrtøjet der, er det bundet til dig? Eller til alle mulige? Sig mig nu ærligt. Har du mit fyrtøj? Nej. Så giv mig det. Jamen, jeg har det ikke. Et øjeblik stiger han dig blidt i øjnene. Du er klar over, at han ser efter, om du lyver for ham. Du kan mærke hans blik kilde inde under hjernebarken. Det er ikke ubehageligt. Charisma 14. Ok. Det er i orden. Jeg tror på dig, smiler Judæus og sender dig et frækt blik. Men fortæl mig nu, hvad har I brug for, så jeg kan betale jer for jeres udsøgte hjælp? Jeg gider bare ikke arbejde mere. Jeg er så træt. Jamen, kan du ikke lige... Vi skal lige gå en runde, har jeg en fornemmelse af. Kan du ikke lige vente her et øjeblik? Kan du ikke synge en sang? Så nynner jeg højt for mig selv, ja, og prøver ikke at lytte efter. Ja, tag en kop kaffe. Og drikker en kop kaffe. Så sætter han sig i stolen, smækker fødderne op på bordet og tænder en cigaret. Vi forlader ham og går ud i museumshallen for at kunne tale i fred. Er det her slut? Altså, at vi er billedet? Tror du, vi kan komme derind igen? Og... Jamen, er maleriet der? Kan vi lige gå derop? Ja. Godt. Vi smutter lige op på anden. Klokken er 5:10 om morgenen, og regnen havler stadig ned over museet, da I sammen vandrer tilbage til Kamphausens samling. Men hvilket syn møder jeg ikke der?
Malingen på samtlige 6 malerier er flyttet totalt sammen i usammenhængende farvemasser. Malingen er stadig våd, og nogle steder løber det ned over rammen. Det er i hvert fald ikke en forfremmelse, vi får efter i aften. Nærmere en fængselsstraf. Jeg har lyst til at... Nu siger jeg det, som det er, Claude. Og jeg ved ikke, hvorfor jeg er så ærlig over for dig, men jeg synes alligevel, vi har været meget igennem sammen. Jeg har lyst til at tryllebinde ham ned i den kaffestue. Jeg kunne godt bruge noget... Jeg ved ikke, hvad det er. Noget magt? Ja, nu er ikke efter magt, men efter penge. Men med magt følger penge. Præcis. Ja. Vi kan jo noget. Lad os gå ned. De vil prøve? Ja. Ej, jeg ved ikke, hvordan man gør. Ved du, hvordan man gør? Men tænder den vel. Okkultisme 9. Ja. Ja, ja. Som Claude så intuitivt foreslog, man tænder fyrtøjet. Man tænder den. Lad os prøve. Så vender I tilbage til personalerummet, hvor Judæus sidder smilende og ryger. Judanus, kære ven. Fandt I ud af noget? Vi er kommet til en enighed, Judanus. Det glæder mig at høre. Han rejser sig og går hen imod jer med åbne arme. Fortæl mig, hvad kan jeg gøre? Jeg tager lighteren frem og tænder den. Du tænder fyrtøjet, og flammen blusser op. I samme øjeblik mærker du en kildrende fornemmelse i hele kroppen, der giver dig røde kinder. Okkultisme 8. Jep. Nej! Råber Judanus og træder flere skridt baglæns. Ikke igen! Han knuger håndfladerne mod sit ansigt og vonder sig. Men så stopper han op, fjerner hænderne fra ansigtet og smiler. Uden et ord går han hen til dig, går på knæ med bøjet hoved. Befal, frøken. Nu er du min herskerinde. Det virkede. Hvad skal vi gøre? Fix billederne, sådan så det ikke ligner, at der er sket alt muligt. Javel. Så kan vi beholde vores job. Det var perfekt. I følger ham op til kamphausens ødelagte malerier og betragter Judanus, mens han samler farverne tilbage, hvor de var, som samlede man i puslespil. Det er et fascinerende syn, og klokken 5:30 står malerierne nøjagtigt, som de gjorde før. Godt. Da han er færdig, går han stille og roligt bag dig, lydig og uden et ord. Dejligt. Kom, når vi kalder på dig. Det er min pligt, svarer han. Vi ses. Så forsvinder han for øjnene af jer, og I går ned. For at stemple ud. Er det ikke tid til en cigar? Jo, du har fortjent. Hov, lige et øjeblik. Der er ingen grund til at holde op med at lytte til Left Podcast. Vi har masser at byde på. Hør her. Kvæl og tag er en hæsblæsende actionhistorie med Rasmus Balling og Pia Basballe, som billetkontrolløren Kaster Ravnsholt og seniorteknikeren Dagmar Vestmark, der pludselig trækkes ind i en krig mellem efterretninger og skurke på grund af deres ukendte familiebaggrund. Det er en historie, der fører dig geografisk og teknologisk vidt omkring i Valhæld, der er den verden, historierne fra Left Podcast foregår i. Rødby er historien om Annie og Elias Lorentzen, spillet af Linda Udby og Jakob Manikus Hall, der efter deres fars konkurs og selvmord flytter ud på prærien i Nørnumnur for at slå sig ned og etablere et nyt liv langt bort fra deres hjemby. Men det viser sig hurtigt, at Rødby rummer mange problemer, og de to søstre kommer pludselig til at stå i centrum af begivenhederne. En rørende og uhyggelig okkult westernhistorie. Dupont og Lafitte er serien om de to detektiver Anton Dupont og Gilbert Lafitte, spillet af Jakob Manikus Hall og Rasmus Malling. Hør om deres opgaver og nyd deres noget intense personlige forhold til hinanden. En rørende og ikke mindst spændende historie fra livet på gadeniveau i hovedstaden Weihain. Der er lige nu 3 sæsoner af Lafitte og Dupont, men der kommer yderligere 2 til. Skattejern er en komedie om det vanvittige ægtepar Gertrud og Valdemar Lavendel, spillet af Thomas Trøst og Pia Basballe, der endelig har opnået deres drøm om et hus på landet, hvor de kan drive deres antikvitetsbutik. En historie om ekscentriske mennesker, der gør alt for at finde den perfekte handel.
En historie om snyd, fup, skrot og skatte i antikvitetshandlernes verden. Mørket bag mørket med Rasmus Balling som Jan van der Witt og Line Thorup som Liv Jansen er historien om to landbetjente fra det regeringske statspoliti, der udstationeres i den lille, velhavende by Bokkeltys, ikke langt fra bane 66, hvor de store lastbiler kører varer gennem hele landet. Vores to hovedpersoner er udstationeret som erstatning for de forrige landbetjente, Sara og Lasse, der på mystisk vis forsvandt under en tur ud på den gamle mørke landevej. Da Liv og Jan ankommer og overtager politistationen, følger en bunke uløste sager med, som de straks må tage fat på. Gå ikke glip af denne stemningsfulde krimigyser. Mørket bag mørket er en LEP-podcast, der kører lige nu med en ny episode hver søndag. Jan Port er historien om to drenge, Vincent Bosum Henriksen som Castro So og Hannibal Kohnberg Bilgrav som Basil Lavalier, der af forskellige årsager er kommet til Jernport for at blive heksejæger. Det er historien om, hvorfor nogen vælger at blive karnefixer i en moderne verden, og hvad de lærer og udrustes til på karnefixernes skole og hjemsted, Jernport. Lige nu kan du høre første sæson, men der kommer i alt 4 sæsoner, en for hvert år på skolen. Du har lyttet til LEP-podcasten Vågehals. Mit navn er Jakob Octavius Jarlskov, og jeg producerer levende historier sammen med mine dygtige spillere og uundværlige sponsorer. Alle LEP-podcast er gratis, og vi har brug for din hjælp. Gå ind på patreon.com, bliv en del af holdet og se, hvad du får som sponsor. Du kan også støtte ved at like og dele os, for du er vores bedste ambassadør. Vågehals er produceret af levende eventyr og fantasi. Find os på lefnet.dk.